kompakt design. Jo, altså. Men en bonus... og så nemt at lave ændringer. Ja, fordi en af bonuserne er, at den er modulopbygget, så med få klik kan man faktisk få den delt op i, hvad det er, 4 dele. Ja. Det skal vi nok ikke se lige nu. Nej, det er ikke. Hvad skal krogen der foran? Den er multifunktionel. Ja. Den kan både samle bolde op og vælte flasker og flytte flasker og alt muligt. At kaste bolde og sikre moment for at komme over bakken eller kassen. Den har mange opgaver. Igen en del af det kompakte design med at give flere én ting mange muligheder. Afhænger nok af ens definition på det kompakt. Hvad næste er B213? Det er vores fætter til E.T. Det er meget, som vi selv mener, meget mindre og meget mere kompakt robot, som gør lidt nemmere. Den har en foranstilling, der skal bruges til at løfte kuglen, skubbe glasset rundt. Og der har vi så også påmonteret vores ultralydssensor, som skal bruges til væggen over. Og så har vi en lille styrmand, for ingen bil kører uden mand, så han skal også med. Og så har vi bygget den op med meget central vægtfordeling ind over hjulen, for at gøre den mere stabil, kan den til at køre nemmere. Og så er lyssensoren placeret også meget centralt, som gør det meget nemmere at følge linjen. Så vi går sådan lidt for simpelt design, det er godt. Og det reducerer fejlkilden. Så det er det blev til. Ja, nu snakker han jo om simpelt design, men det kan gøres meget, meget bedre. Vi er lavet nu den filosofi, at simpelt det er pænt. Den er lavet ud fra et rent utilitarisk idé, om at den skal fungere, den skal blive hurtigt. Der skal ikke være nogen unødvendige linjer til at forstyrre øjet på. Der skal ikke være noget til de lige se på her. For at citere en stor programmør, så er perfektion det er ikke opnået, når det ikke er mere tilføjet. Perfektion er opnået, når det ikke er mere fjernet. Der var altså også hensyn til licenstakens. Så står der ITC. Hvis I siger kompakt, yes. Vi bygger den her robot mest ud fra gennemførforhindring 9, den aller sidste. Så vores hoveddesign gik ud på at få så kort et understed. hvad er forhindring 9? Det er den, hvor vi skal sende bolde afsted ned og vælte pejler. Vi har valgt at sætte 2 hjul på foran for ligesom at stabilisere det lidt og samtidig gøre vores robot meget kortere. Og så har vi lavet en grab her foran, som er en multifunktion, der både kan åbne grabben og gøre op. Så har vi bygget de her lange bøjler her på, dels for at stabilisere, når vi løfter flasken, så den glider ned ad den og sætter den meget pænt. Og dels fordi, at når vi skal over borgen, så kan vi køre den helt bagover, og så har vi en rampe til borgen. Ja, lad os nu se. Og så har vi bagvægt på, for ligesom at lægge sig lidt tryk på forhjulen herude. Og udover det, så har vi sat en svamp på. Det vil sige, at det er tilladt at bruge alle ikke-faste materialer. Og den gør det, at udefra lys, det ikke kan komme ind. Vi kan da stå og lyse med en laserpointer, og det bestyrer den ikke. Så det var et vigtigt element, synes vi. Og når vi løfter med vores snor, så har vi placeret en sensor her. Fordi der er meget forskel på vægten af en bold og vægten af en flaske. Når vi løfter, vi bruger jo snor, så snor det udvider sig. Det vil sige, snart vi begynder at løfte, godt se, hvis ikke der er vægt på, så løfter den allerede der. Hvis jeg har lidt vægt på, så er den ikke løftet endnu. Så vi begynder først at tælle, hvor højt vi løfter, så snart vi har sluppet føleren. På den måde får vi præcis løft hver gang. Det er noget lidt samme der. Det er designmæssigt. Det er rigtig, rigtig flot. 214, så vil jeg få se. Det er også. Den hedder vægt. Det er enormt grønt. Det har vi selv. Jeg har bygget mig lavet bedre, fordi vores vigtigste forhindring, det var at køre 6 over kassen. Fordi det var også sjovt at lave, og der var ikke så mange, der har gjort det før også. Jeg er der slået i år. Jeg har bygget lidt som med en forståelse for vores kampvogne, som vi ser. Udover at vi lige har støtteben bagpå, fordi der er knalden også på til at vælge bag øjnene.
Grundforværket, det er vores klo. Den er bygget ud fra sådan en mekanisk konstruktion, så når motoren kører til kvart omgang, så kloen lukket. Og så kan man ikke trække den ned igen ude fra kloen, så skal motoren køre, så man kan åbne den. Og kloen kan både tage flasker og bolde. Og ja, altså nu løfter vi jo glatte ting med en glat klo, så vi er nødt til at lige at sætte elastikker på for at få friktionen også til at kunne løfte den samme plads. Der er kommet lidt ekstra på i dag, fordi pladsen til løft i dag er lidt tungere, end den bliver åbnet. Men det går. Ja. Det var vist det. Ja. Og den sidste derovre, 211. Det er 211. Yes. Vi startede med at bygge et stel, og så det var Robocop og ikke RoboWars. Så vi har bygget også primært efter at komme over kassen, hvor vi så fører til, at vi har det her bælte hernede, som kun rører, når vi kører over kassen. Og vi har et potentiale med, som det gør, at når vi skal over kassen, så trækker vi lige meget på hver hjul, når vi kører lige ud. Og det gør, at den ikke trækker skævt, når vi kan. Men vi har også prioriteret meget på den her arm, som både kan, nu den så, der er så en gearing her, som sørger for, at den holder fast. Det vil sige, at jeg ikke kan forske sammen. Men den kan både, når vi skal over kasten, så kan den skubbe ned, og når vi skal tage fat om flasker og sådan noget, og bolde i bunden. Så det. Ja. Ja, men V216 blev valgt at lave en kanobot. Eller det skulle da i hvert fald være, at den skulle være meget simpel. Så det er derfor, vi har sådan set bare gået op i, at først og fremmest kunne komme igennem. Og så blev vi nødt til at have noget til at flytte flaskerne. Og det er simpelthen vores klo. Ja, altså, der er nogle forandringer, som vi valgte ikke at gennemføre, men det får jeg nok at se senere. Så jeg ved ikke, hvor meget mere der er at sige. Vi har ikke en fancy konstruktion, så det er nok lidt mere simpelt. Hvad er det, der gør den pæn? Jeg kan du ikke Nej, det var for at sige det. Prøv at tage den der 4 fingre. Så, ja, jeg ved ikke meget mere om det. Men det var også mere, om der var en speciel detalje, som den har. Altså, den bevæger sig ret frækt, vil jeg sige. Jeg kan lige prøve at række lidt med numsen, og det er jo...